Sådan tilslutter du dig Bolignets fiberforbindelse. Tilslut routeren til netværksstikket eller fiberboks med et netværkskabel. Kontroller, at routeren er tilsluttet det korrekte vægudtag, hvis du har flere vægudtag i din bolig. Forbind derefter din telefon eller computer til Wi-Fi. Hvis du bruger din telefon til at oprette forbindelse til routeren, skal du slukke for mobildata, før du opretter den trådløse forbindelse til routeren. Åbn en internetbrowser. For eksempel Explorer, Firefox eller Chrome. Gå ind på start.bolignet.dk og vælg den løsning, der passer netop dig. Bemærk, du vil stadig kunne få adgang til startportalen, selvom din enhed vil sige ingen internetforbindelse. Hvis du ikke har en router, eller hvis din router ikke er kompatibel med vores netværk, for eksempel hvis den er låst af din tidligere udbyder, skal du tilslutte din computer til din fiberboks eller vægudtaget med et almindeligt netværkskabel. Gå på startportalen og følg vejledningen. Åbn en internetbrowser. For eksempel Explorer, Firefox eller Chrome. Gå ind på startportalen og vælg den løsning, der passer netop dig. Sådan tilmelder du dig. Bekræft din adresse. Vælg en internetpakke. Der er mulighed for, at du kan leje vores router. Du kan også tilvælge ekstra ydelser, hvis du ønsker. Opret en konto eller log ind. Når du har oprettet dig, er dit nye lynhurtige internet klar til brug med det samme. Du ønskes rigtig god fornøjelse.